Hej alle sammen, og velkommen til VDR. Jeg skal spille Roblox. Og I kan se, at jeg har Robux. Så vi kommer til at spille noget. Hvad skal I spille? Hvad siger I? Jeg har spillet. Ja, ligesom jeg tænkte, at jeg spiller. Oh my god, du har hoppet om en video for ingen nytte. Nej, jeg begynder en video, fordi jeg har lyst til. Men jeg glemte faktisk at købe nogle Robux og spille Bloxburg. Nu skal jeg bare mere. Nå, men lige meget lige nu. Så lad os spille noget. Lad os sige. Tough Hell. Så jeg skruer helt ned. For copyright. Og det er for, og jeg som ved, hvad copyright er. Okay. Okay, det er lidt mærkeligt på telefon. Altså, det er den første gang, jeg spiller på telefon. Nå, okay, nu spiller jeg rigtigt. Okay, det er nemt. Okay, virkelig. Så jeg tager den. Ja, fordi jeg plejer altid at spille det her på computer. Jeg plejer at spille Roblox på computer. Men det er fordi, jeg også kan lave YouTube. Ved hvad? Jeg er træt af det her. Imens finder jeg andet spil, som vi kan spille, så vi ses der. Okay, alle sammen. Min søster kommer til at spille med. TikTok. Julia, stop nu med det der. Det lyder dumt, så får jeg ikke nogen abonnenter. Okay, måske. Som I kan se, min højeste, det er 26 niveau. Det er faktisk ret let. Men det er fedt. Men i morgen kommer jeg sikkert også til at lave en video. Sammen med Dine. Jeg ved ikke, hvem hun er, fordi jeg er sikkert lige startet. Men vi kommer sikkert, men jeg kommer til at lave par parts af det her. Så kommer en part 1, part 2 af den her, sikkert omkring. Og nogle af dem kommer sikkert, til at være med sammen med Dine. Og Julie. Ja, Julie. Nej, okay, hvad var det? Okay. Uff. Var det ekko? Jeg tror lige, jeg hørte ekko. Jeg tror, jeg hørte ekko. Jo, jeg skal gå lidt, for jeg er ved den næste bane. Det var fanget. Det var sødt. Okay, alle sammen, vi venter på Julia på den tredje bane. Og så til, hvad skal der, hvis jeg rører kaktusene, selvom det gør jeg sikkert ikke. Hvis man rører kaktusene, så dør man som, og spillet her speedrun for 4. Ja, hvor er du? Ved den anden bane. Nå, er du ved MMM? Er du ved, du ved? Jeg ved ikke den første, jeg ved den anden. Nå, okay. Venter du stadig på mig? Ja. Også det tager lidt tid. Ja. Så vi så når vi er på den 10. bane, så står der igen. Så vi ses på den 10. bane. Okay, alle sammen. Jeg står på den her bane, og jeg venter på min søster. Så og se, laver jeg ikke nogle seje moves? Bro!
Nå, men vi ses på den 10. bane. Girl sammen, Julius spiller Haf Rosso. Og så prøver vi at komme ind igen. Okay, vi får ud af det. Vi ses, bye, bye. Okay, alle sammen, du ikke gav op, fordi den her bane var for svær, så... Nej, der har jeg ikke. Det er lige mig. Okay, så det her, den... det her faktisk den fjerde skrøj, der står i den tredje, men ja. Yeah. Så den skal jeg bare klare, og så vi ses på den tiende bane. Uff, jeg døde. Uff. Okay, alle sammen. Jeg er på den tiende niveau nu. Og derfor skal de klare den her citybane. Så er vi på niveau 11. Julia! Så bliver det der ekstra det lige nu, for jeg laver en video. Okay, undskyld for det. Jeg kommer så godt til at det der ud. Så jeg vil gerne så... Hvad skete der der? Okay, jeg vil godt ikke rette den episode, men... Men jeg kommer sikkert til at lave en. Jeg kommer sikkert til at vise de fleste af banerne. Så ja. Episoden starter sikkert i morgen. Ja, og det kommer sikkert til at blive omkring 10 minutter omkring. Eller 15. Så... Okay, jeg døde. Men det var det for den her video. Så vi ses lidt igen. Bye!